Det er en thai-kamp. Den kæmpes under 68 kilo. Den er berammet til 3 gange 3 minutter, og det er en A-klasse kamp. Første kæmper i ringen. Han er fra Hannover. Han er fra Powerhouse i Hannover. Han er 26 år og på vej i ringen til sin 40. kamp. Så skal vi ikke hjælpe ham godt på vej her i Albers Lund Musikteater. En varm velkomst til Det Blå Hjørne. Okan Zilikdal. Det er Okan Zilikdal. Han har 30 kampe. Og han har vundet 20 og har 6 nederlag. Han er en utrolig dygtig fighter, og på trods af, at han møder en modstander, der har omkring 160 kampe, 150 kampe mere end ham, så er jeg sikker på, at der bliver god konkurrence. Jeg tror lige, vi skal have et bifald, kære publikum. Man skylder altså selvfølgelig Okan Zilikdal. Okan, han har utrolig meget power. Hvis jeg skulle rense meritterne op for den kæmper, som kommer til Det Røde Hjørne lige om lidt, så bliver det en meget, meget lang aften, kære publikum. Jeg har prøvet at koge det lidt ned. Der er 174 thai-kampe på CV'et. Der er 8 professionelle MMA-kampe. Det vigtigste af alt, han har 135 sejre. Det er mærkeligt, at en ung fyr som ham skal kaldes The Grand Old Man inden for dansk kampsport. Men ikke desto mindre, så er han en levende legende i sin bedste alder. Han har ikke sagt nej nogensinde. Det eneste tidspunkt, jeg tror, han vil sige nej, det er, hvis der er nogen, der siger, er du færdig med at kæmpe, så vil han sige nej. Så derfor, mine damer og herrer, er det som altid en kæmpe fornøjelse at byde ham velkommen her i Ringen Hjalperslund. Skal vi ikke give ham en varm velkommen på vej til Det Røde Hjørne? Razan Muharre! Razan Muharre på vej til den sidste kamp i aften. 3x3 minutter A-klasse, og han har klasse, ham her. 135 sejre har han. 34 gange har han tabt. Han har også bokset 8 professionelle MMA-kampe. Hvad er han for en type? Razan, han er jo en stjerne i dansk thai-boksmiljø, og alle kender ham både i thai-boksing, men også MMA. Han er en af de største, vi har herhjemme, og har kæmpet rigtig, rigtig mange år. Oprindeligt for Kalundborg, men har trænet Mikenta i mange år efterhånden, hvor hans hovedtræner er Steffen Weisse og Per Tallering. Han er, sidst jeg snakkede med ham, der fortalte han mig, at hans mål var at nå i hvert fald 200 kampe. Så vi har lidt at vente os til nu. Og vores kampleder er Philip Schmidt. Og så skal vi igennem det her ritual for sidste gang i aften. Razan Muharre skal forsøge at få sin 136. sejr i aften. Kender jo ikke så forfærdeligt meget til tyskeren. Han har vundet 20, som vi var inde på, ud af 30 kampe. Så bestemt en svær opgave. Han skal på udebanen i aften, hvis han skal besejre Razan. Kan han gøre det? Det vil jeg sige, han er en trussel. Det er der ikke nogen tvivl om. Det kan godt være, at Razan, han har tæt på 150 kampe mere. Men hvad jeg har set med Okan, så er han utrolig dygtig. Han har en rigtig god boksning. Han har rigtig gode kombinationer, han sætter sammen. Og så har han god styrke. Så fik vi også lige klaret de sidste bevingende ord fra dommeren. Og så er vi altså klar. 3x3 minutter. Sidste fight i aften. Første omgang. Det var lige på hårdt. Ja, det var. Og det kunne godt mærkes i benet, det der. Dem skal han ikke have for mange af. Og se, der er meget power at komme efter, ikke? Og ja, se nu læser han tingene. Og Razan, han har et sindssygt godt overblik. Han er god til at sætte sin modstander op i nogle fælder, og så ramme dem med noget andet. Og han kan sparke og slå fra alle vinkler. Flytter sig godt rundt. Og han er utrolig hurtig til at rykke sig fra slagene. Ja, undviger også. Og så har han nogle vilde teknikker. De kommer, som sagt, fra alle sider. Se, det er til at ramme ham med en lige venstre. Og han ved godt, når han har rystet sin modstander. Der går den her, Razan Muharre. Gode træf på tyskeren.
god venstre. Og godt spark. Prøv at lægge mærke til det overblik. Han er så sindssygt god med sin counter. Hver gang Økan han går fremad, så træffer han ham rent. Han skal passe på, at der ikke går for meget show i den. Ja, men han har styr på det. Han kommer slet ikke i gang lige nu. Han bliver stoppet hver gang, Økan. Prøv at se, hvordan han prøver at sætte tingene op. Øj, han klipper ham der. Sidste minut. Han er skarp i dag. Intenst. Ja, opgået her. Og prøv at lægge mærke til, hvor fokuseret han er, Rasan. Prøv at kigge på hans blik. Prøv at se, hvad han rykker sig for ting, der kommer mod ham. Godt spark. De sidste 20 sekunder. Det er også ham. Godt indersidig spark, og så højt bagefter. Første runde slut. Til Rasan, må vi sige. Ja, uden tvivl. Han er jo nærmest ikke blevet ramt. Altså, det er jo et utroligt overblik at have det der. God start for ham. Men som vi også så det i forrige kamp, et hug, og det er helt slut. Og apropos familie, nu har vi snakket meget om Mikkel Lund. Jeg så en video her for nylig af Rasan på Facebook, hvor han stod og vuggede sit barn med, med den ene fod, mens han hang tøj op. Han har 4 børn derhjemme, så der er også styr på det. Her ser vi gode slås fra første runde. Der får han lige fat i benet, og det er et godt knæ. Ja, han, er det utroligt, at han kan tåle de der slag der. Ej, hvor blev han ramt der. Og dukker sig ned og sparker højt. Og godt indersidespark efterfulgt af et højt spark. Anden runde, 3 minutter på klokken. Omgang. Startede altså som lyn og torden i første tyskeren. Nu har han forberedt Rasan. Med de røde handsker. Det er godt. Han prøver alt, hvad han har lært. Men det er utroligt godt defensivt overblik. Kommer godt ind her. Der bliver han ramt. Tyskeren. Okan Seligdal. Han er færdig. Han er færdig. Jeg kan godt lide det Rasan, vi ser i aften. Man kan se, at han gerne vil afslutte kampen. Ej, han kom op. Imponerende. Får lov af kampens dommer. Imponerende. Skal de finde sig selv. Og så kommer han ind her. Jeg tror, det er ved at være slut. Øj, lige ved at falde ud af ringen her. For os lige prøv at se, hvordan Rasan hjælper ham ind. Hvor er det flot. Og der bliver håndklædet altså kastet ringen fra tysk side. Som vi også lige ser det ned fra fødderne af Rasan. Så vinder han altså i anden runde.
Jeg har aldrig set en i dansk thai-boxing med så godt et overblik. Han vælger fuldstændig, hvordan den der kamp den skal styres. Det er imponerende. Jeg ser det altså lige de sidste to sekvenser i opgøret her fra Razan, hvor han afgør. God slås her, der er med til at sikre ham sejren. Også tilfredshed i baggrunden med fra trænerne. Vinder altså opgøret her. Razan Muharreb. Fantastisk god fight, vi har fået hele aften her på Sport Live, hvor vi har sendt direkte fra Musikteatret i Albertslund. Vi skal lige helt officielt have kåret sejren her i 14. og sidste fight i aften. Men kære publikum, så skal vi have udråbt aftenens sidste vinder i denne 14. kamp. Denne thai-kamp under 68 kilo, en A-klassekamp, som skulle have gået 3 gange 3 minutter. Det gjorde den ikke. Den gik 1 minut og 20 sekunder ind i anden omgang. Vinder på RSC, Razan Muharreb! Her vinder han altså Razan Muharreb, som lige har tid til at kigge ned til os for det sidste interview i aften. Og så kan vi sige tillykke med sejren til dig, Muharreb. Tusind tak skal du have. Var det lettere, end du havde regnet med? Der er aldrig noget, der er let. Og jeg regner ikke med, at noget skal være let, fordi jeg ved også, når vi kæmper i den her klasse her, så kommer der kun folk, der kan komme med noget på banen. Vi så også lige før, at Mikkel Lund med et hug afgjorde det. Exakt, så det derfor skal man aldrig undervurdere det og tage lidt på det. Men jeg kunne mærke, at jeg havde en god energi. Ja, du ser stærk ud. Trods for, at jeg har været sådan lidt i forhold til min træning op til. Men jeg kunne mærke, at det var der ikke. Energien var der, jeg var lidt på tå. Og så kunne jeg bare mærke min stil mod hans. Det passer godt til dig. Det passede fantastisk til mig, så længe jeg kørte mit game rigtigt, ikke? Der er noget, jeg har siddet og sagt flere gange, mens vi har siddet og kommenteret. Noget, som jeg er meget imponeret over ved dig, det er, det er ligesom om, at inden du går ind i ringen, så beslutter du dig for, hvilken kamp det skal være. Aldrig har jeg set så meget kontrol. Hvis du vælger for at gå tiden ud, du vælger for at knocke din modstander. Det er ligesom om, du allerede beslutter, når du går ind. Hvordan har du det omkring det? Jamen, jeg har det sådan, jeg tager det i etaper op til, fordi når jeg kommer ind helt til publikum, jamen, så er mit moment, at jeg faktisk er med publikum. Når jeg sidder derude, så sidder jeg derude. Så det der med at sidde over, når du ser over, og har for mange tanker i gang, det tror jeg også skal være en ulempe for en. Så derfor så har jeg det bare med at sætte tingene ned i kasser og sige, når jeg tager det her, jamen så tager jeg det, og når jeg kommer op i ringen, jamen så er det det, jeg forholder mig til. Og det modspil, han ligesom giver mig, er det, jeg forholder mig til. Fordi jeg kan gøre mig en masse tanker omkring, hvad er det for en stil, han har, hvad er han for en. Men det kan jo ændre sig på kort øjeblik, lige sådan, at vi står i ringen. Det kan også være, at du lige kan forholde dig til skærmen her. Vi kan se lidt slås fra dit opgør her. Du er meget, meget overbevist, at de kommer på skærmen her. Prøv at sætte lidt ord på din egen præstation her. Jamen, jeg kunne bare se, at han stod langt ud med forbenet der. Og så tænkte jeg, lad mig aflede ham lidt, fordi jeg vil også gerne køre de høje spark. Så får ham til at tro, at jeg gerne vil køre noget lavt. Hvilket også fungerede. Du laver vel det, man i fodbold i gamle dage, Michael Laudrup, en kig-væk-finde. Du kigger ned, og så kommer du op. Exactly. Altså ikke den der afledningsmanøver der, ikke? Og det fungerede, så det var fint. Men det er jo det, du gør hele tiden. Du har jo super meget erfaring, og du er super teknisk dygtig. Du ved jo godt, hvad du laver, og du sætter altid dine ting op. Det er jo helt vildt at se det der. Jamen altså, og ved du hvad? Hemmeligheden bag det for mig, ikke også? Det er faktisk, at jeg gerne vil passe på mig selv. Jeg har ikke lyst til at blive ramt. Jeg har et arbejde og en familie, jeg skal hjem til. Men det er jo en risiko i forbindelse med den her sport. Men det gør også bare nogle gange, når man bare er på duberne, og man passer på. Det ligner jo ikke, at du har været i fight, bortset fra, at sviden havler ned af dig. Man kan jo ikke se, at du er blevet ramt. Bliver du overhovedet ramt? Nej. Jeg tror lige, han fik ikke det. Det første der, hvor jeg faktisk troede, han var flink og bare ville hilse. Ja, det så startede jeg, han med at sparke, ikke? Ja. Så tænkte jeg, okay, han er sådan en type der. Ja. Det var også derfor, da vi skulle hilse en gang. Der var sådan lidt, hallo du der, ikke? Det laver du to gange på mig. Shame on you, ikke? Tillykke med sejren i hvert fald. Jeg vil gerne lige nævne noget, apropos familie, du siger det selv. Nu har vi snakket lidt om Mikkel Lund i aften. Han har også familie. Jeg ved, at du også har fire døtre. Er det ikke fire børn, du har? Fire. Og jeg så på Facebook den ene dag, du stod med foden og kørte barnevogn, mens du hang tøj op. Kan du ikke fortælle lidt om det? Jamen, det handler om multitasking, ikke? Ja. Men det er også det her med, hvis man gerne vil være professionel kampsportsudøver. Og man har et job, og man tager noget uddannelse ved siden af, og man har en familie, og man gerne vil markere sig på alle de her parametre, der nogle gange er. Så bliver man jo nødt til at smide nogle point ind i forskellige steder for at kunne få det hele til at løsne sig, så man også kan få lov til at gøre det, man nogle gange har lyst til at gøre, ikke? Jeg er sikker på, at vi får dig at se ringe igen en anden gang. Stort tillykke med sejren, Razan, og tak fordi du lige havde tid.
til at være med her. Selv tak. Tak for at være her. Præstation. Tak skal I have. Tak skal I have, gutter. Og så skal vi altså så småt til at lukke af her fra Musikteateret i Albertslund. Vi har set fuldstændig fantastisk thai-boksen i aften. 14 styk. Vi var altså med fra kamp nummer 7 i aften direkte her fra Musikteateret. Og vi skal altså til at lukke ned. Desværre håber vi ses igen en anden gang til thai-boksning. Tusind tak, fordi I så med. Det er Jimmy Jensen og Mads Knudsen, der siger tak for i aften. Tak for i aften.